stof. I jord er det forkerte stof. De kender ham, han er baron. Og alt i alt en skidt person. Baron, en skidt person. Den mand han er så spilgæld, korrupt, perfid og illoyal. Kan ikke tolereres, men sagde hun ikke spederes. Jeg foreslår, han sættes væk. De foreslår, han sættes væk. Her sætter jeg med pen og blæk mit kongelige navnetræk. Her til lands frit spil, man gener arve stærkt og til at tilstå, hvad de har forbudt. Jeg foreslår, det bliver forbudt. Forbudt? Ja, absolut. Her skal man ikke bruge tvang, der hast forhør og retter gang. Skal være eksemplarisk, så tror de er barbarisk. Retfærdigheden får et knæ. Retfærdigheden får et knæ. Her sætter jeg med pen og blæk mit kongelige navnetræk. Her skal der støbes en kanon. Her sætter jeg med pen og blæk mit kongelige navnetræk. Men det kan vi